Hej alle sammen. Jeg har lige en ting, jeg lige skal vise jer her, som lige er kommet ind ad døren, som jeg var ret spændt på at se. Prøv at se her. Et billede, en af mine kunder fik taget for noget tid siden, som egentlig er printet på metal. Jeg ved ikke, om I kan se det. Vi går lidt tættere på. Måske I kan se nuancerne. Der tror jeg, I kan se noget. Det afhænger ligesom lidt af, hvordan lyset det falder. Men ja, jeg synes, det ser mega godt ud. Nu det her det er så i sort-hvid, men det kan også sagtens printes i farver. Men det er på en 3 mm rå aluplade. Så det er også en mulighed, hvis der er nogen, der tænker, at I skal have lavet sådan noget her, så kan det i hvert fald sagtens lade sig gøre. Så ja, jeg synes lige, jeg vil vise jer det, og så glæder jeg til, at min kunde hun kommer og henter det her forhåbentlig lidt senere i dag. Kan I have en god dag derude?